Er det den, der skal på i dag, hva'? Helt ned med det her. Dumt, det der laver. Er det YouTube? Ja. Ej. Jeg kan godt ved, hvordan man gør, ikke? YouTube-videoen. Jeg plejer at sige, det kan jo ikke gå andet end galt. Det var fordi vi er dumme. Oj! Hvorfor skal man så fast deroppe? Hvad laver du, Bas? Det er fucking ikke. Bare til forskel med. Det er faktisk rigtigt. Nej, gjorde du? Ej. Nej, hvad laver du? Jeg prøver at vrikke den rundt, jo. Nej, det er pizzaen der i baggrunden, hva'? Ui. Cam der. Er det den, der skal på i dag, hva'? Cam der. Øj, nå. Hey! Er det YouTube? Ja. Ej. Væk i hovedet. Nej, det skal ikke. Det kan ikke være så køn. Nej, Bas. Nej. Har jeg også gået helt i bund, eller hvad? Prøv at se, der går fucking meget kage. Nej, vi er kun kommet til at gøre sådan her. Kom nu, bare sæt den på. Ja, vi kan jo altid justere den ovenfor, jo. Ja, den 46 på både det. Den er meget spritny, den her bil, ikke? Det er god nok, ikke? Den er god nok hernede her. Den er god nok. Det bliver sgu for mærkeligt, drenge. Det gør det, altså. Ja, vil du stikke mig lige en ny bold derovre? Where's the new one? Helt højre. De er nye, mand. Dem, der ser nye ud. Kom nu, Ben. For mig. Det er så nyt, den går. Travlt nu. Ja. Tak for det, Ville. Det er godt. Kom nu. Og så skubber vi. Okay, damn. Det er ikke en how-to. DIY, do it yourself. Det er en how-to. Vi fandt også selv ud af det. Det er hvordan man gør, men det er højst sandsynligt nok anderledes på din egen bil. Ej, ikke det der med, at man ikke engang kan justere kameraen, fordi jeg skruede så langt den, men Ej, så meget giver det heller ikke, tror jeg. ej, det tror jeg heller ikke. Ej, bare slammer den helt på. Altså, den er slammet med fuld kamera på. Det er drift. Au, for helvede! Hvad, skal den være så lav, eller hvad? Nej, bare skru helt i bunden. Prøv lige at sætte hjulet på, egentlig. Bare lige sådan holde dig op til. Det kan du sagtens. Ej, der er sgu ikke så meget kamera. Der er lidt kamera. Nej, BMW-gutten. Hvad mangler vi så nu? Det var fordi, vi er dumme. Det er meget godt, vi ved, hvordan man gør, ikke? YouTube-videoen. Nå, Vilborg, hvad er planen? Vi skal have kæder, mand. Skær lortet. Hvorfor er det, fordi det ikke kan komme ud, eller hvad? Det her bullshit, mand. Okay. Sådan. Hvad skal du på din? Sæt wastegaten på. Nu kan se, hvad er det, der er galt med? Lille møde. Hygger med det. Red Bull. Ja, God nok, den Red Bull her. den er god nok. Den er god nok, Karen. Nå, hvad er det, du siger? Wastegaten hernede, den er faldet af. Så Var det fordi, den fik for meget tryk, eller hvad? det tror jeg. Bare fordi det er en gammel lortbil. Ja. Vi kalder den Grimace Shaken. Grimace Shaken. Lille Avalo. Straight out of McDonald's. Sygt nøjere en vange i den side her, den var ved at knække, eller hvad? Nej. Den var helt færdig. Jeg skal også holde den. Prøv at finde hullet hernede. Jeg skal lige finde det her. Der. Ej, sådan nogle aimer her, jeg får ondt i maven af det. Nej. Der står så mange fede biler her. Så er de der to. Fucking fedt. Kan du så ikke lige Det fortælle? er Kan du... lige en E30, der er. Ja. Hvad ligger der i den? Den er bare standard. De kan slå i 0 år. De kan jo slå det nummerblad over se det ikke. Nej, igen ikke. Nu skal I se min. Jeg kan ikke se noget på den. Nu skal I se min 124. Nej, jeg siger din 124. Ui. Hvad var det der? Hvad var det? Vel? Prøv at åbne lidt mere. Ui. 606 6 liter. Slet. Satan. 606 6 liter. OM 606 3 liter inline 6
turbocharged diesel engine. 650 horsepower. 650 horsepower. 946 Nm of torque. Med en kæmpe mølle. HX40 on. Kangaroo intake. Den virker. Ja, okay. Oj! Jeg tænker, jeg begynder på det bagerste. På Vildborgs BMW. Damn! Bare mens de andre fedter foran, piller jeg lortet i bag. Drenge, kan vi hæve bilen nu? Nej, ikke lige nu. Det er i gang. Det er bullshit. Altså burde den bare droppe ned nu. Der kom den. Shit, ja. Jo, det lykker jeg kraften. Kom nu. Kom nu lidt. Så skal vi bare have... Du har sat den nye i, som er her. Det er farligt fint, som er her. Ja, det er der altså. Det er ikke lige så fint som den, jeg har på min bøm. Skal lige have til kagen? Den der oppe, den er ude. Hvad tænker du? Den her. Så heroppe. Ja. Det kører. Sådan. Second spring out. Helt i kælderen kommer den fandme her. Like, hvis I synes BMW er for fedt. Ja. Malte, du har lige fået den nye BMW. Det skal vi også ud og se bagefter. Nej, jeg bare. Er det kun fædre bag? Nej, også, vi skal også have, Den hænger bare der og dingler. Ja, det er fordi, man skal op. Vi skal op bag, helt ind bag det der. Skal du rive... det bliver jo et langt projekt, det her. Fortæl dem, hvor lang tid det tog sidst, vi skulle skifte her. Det tog lang tid på min bil. Tog det over 2 dage? Ja, det tror jeg, det gør. Nej, Jo, det gør det. tog 1 dag. Nej, det gør det ikke. Det tog i hvert fald 24 timer, inklusive lidt søvn. Meget lidt. Ja, det er det. Sådan der, så burde den sådan klar til at blive spændt op. Der. Så skal vi bare have skiftet det her. Så nu må jeg vente på, at drengene de er færdige op foran. Der var hoppet hovedet fast i lidt. Ja. Hygger. Der er mange fordele ved at være en lille dreng. Klipper lige tilbage, så må færdig med det her. Det er fucking kedeligt. Kravler bare rundt. Det er ikke det. Det er de små. Hold da kæft. Så de små. Jeg ved godt, når vi er små. forkert, jo. Det der. 13. Kan du ikke bare hente fra 10 til 13? Prøv at se. Her er den 13. Der er som er vi der snart. Jeg plejer at sige, det kan jo ikke gå andet end galt. Laver meget på større bil, ikke? Har bare andre til at gøre det. Så. Tænker det er Vildborg, der giver pizza i dag? Mercedes. 190C. 3 liters turbodiesel. Ræversæde i. AMG speedometer. Jeg har noget ekstra færdig gearstang. Masse trykure. Og så den her. Toppen piller af. Så skifter toppakningen på den. Nye fælge til en anden Mercedes. Mercedes. 190C. Gang med makeover. Jeg har lavet BMW E30 M3 skærme, redde skærme. Den sidder på TA Racing Coilovers. Skåltaget i, træret, kedelig automatgears. Så har den lige fået lavet en ordentlig skade her. Benz Mafia. Shoutout Sauna. Så kommer der en stor Evo. Der sidder så Evo. Spoiler på. AC Cobra sæder. Cobra projekt. Klam 46 316 E30 320 E med M3 kabine, læderkabine og M3 rat og Volvo 40 custom Into Malora rat også hvad hedder det, skålsæde, gejlerret og en klam Volvo. Min er federe.
Klamme klistermærker på. Ford. Shoebox. Small Block 8. Kottet taget for... Det gør vi for... Ja, gamle dage i USA. Lowriders. Det er normalt en 4-dørs. Det er blevet kottet af i sine gamle dage. Den er jo fra 50 af. Så er der kommet bare noget patina, instrumentbræt i, noget old school, nye gearstanger og noget forskelligt. Og så, ja, så meget. Så lidt pinstripes er der blevet med. Så har vi det derovre, det taler vi slet ikke om. X-ny E30. E30 Cabriolet 320 i. Derovre. Så det er værktøjen. Så er det jul på. Det er meget lækkert, man lige kan gøre sådan noget. Justere camperen her på, man. Nej, jeg glemte at sætte kødben i. Lad mig lige se hatten. En gejlerhatten. Det er vel ikke Gejler Prada-hatten? En gejler Prada. Så er den så skruet bunden bag i, mand. Så mangler jo bare nogle fine fælge. Og så den der M-Sport-kofanger ligger derinde i bilen. Skal også på. Jeg tror ikke noget af. Nej. Jeg sagde, den var for højt. Du kan ikke skrue den længere ned. Du kan ikke lave det der fedt med, og den kan stadig skrues længere ned foran. Det er godt nok ude foran. Ja, men det ligner jo en fucking monster truck, jo. Ja. Nå, det var simpelthen ikke lavet nok, så nu tager vi de her, de har siddet sådan der over den her, ikke? Der nu. Så nu tager vi den nederste ud, så vi lige får en centimeter mere, og så skruer vi bare den her helt i bund. Så lover det bliver lavet om bag, for det var monster truck bag, og så Stans Fitman foran, ikke? Helt ned med det her. Sådan. Det er som om den stopper her, om det er bare sand. Altså vi kan ikke skrue den længere op, så den bliver lavere. Men det er som om den går i bund hernede. For der er så fucking meget gevind af det her. Prøv der. Der. Jeg kom. Der. Der. Sådan. Damn. Clearance. Clearance. Jeg er klar med at sige, at du dropper den down lige om 2 sekunder. Hvad? And we down. Er det stivt? Det er bedre. Den er okay lav nu, sådan nu. Jeg skal bare have en rullekebab. Nu mangler du bare nogle spacers foran. Dumt, den er lav. Så er det bare i gang med at rydde op, jo. Hvorfor er der bare fucking sovs over det hele? Det booster, når rød. Nej. Nej. Yes. Hvad er det? Boosterne bare over det hele bilen, mand. Den har jo klaret det fint hele vejen. Har du både, har du? Messi, det er jo ikke et typical BMW med den der motor om det derovre. No way, typical BMW. Og jeg vil lave den lys også. Nej. Jeg synes, det er fedt, fordi de har meget brede skærme. Ja, det er lækkert. Det kan jeg også godt have på min. Nej, det er sådan en pølsemotor, ikke? Jo. Jo. Ja, bare kom. Det er fint, det der. Den kunne lige komme over. Så har vi endnu en Beamer herude. Og min Beamer, der står derovre. Holy shit. I volderen. Fuck, man kan høre det meget. Ja. Sindssygt, man kan høre det. Alle Beamers. Og jeg skal ikke blive Malte, hvad er det, du kører i? En 118D. 118D. 118D M-Sport. Ja, 118D. Med dual exhaust simpelthen. Ja. God diesel her, ikke? Giver du ikke lige et tryk? Tryk. Så vi kan høre den. God 118D. Det går godt, ikke? Så er der min clapped out Beamer. Med den der grimme exhaust. Mere!
med alle bilerne. M135i, min 23D, 316i, 940 turbo. Det er fedt nok. Lad os skride.